alle sammen, og mange gange velkommen til den her video. I dag står jeg ved Funpark Fyn. Den gamle nedlagte forlystelsespark. Det hele er forladt, så det ligner lidt en spøgelsesforlystelsespark. Der er huller i loftet rundt omkring. Her ligger en stylte op på taget. Nu filmer jeg lige lidt indenfor. Der ligger rulleskøjter rundt omkring her. Der er en trappe. Hvor er gyngerne? Her ligger resterne af en masse trampoliner eller hoppeborge. Her har der været en sti engang. Her har engang stået en massevis af hoppeborge og lidt trampoliner også over bagved. Det her ligner et gammelt ishus. Her er en gammel fryser. Her ser jeg en gammel svævebane. Her er nogle svævebaner ud over søen, hvis I kan se dem lige der. Her ligger nogle gamle skinner fra en rutsjebane. Her er den gamle toiletbygning og omklædning til vandlandet, som er heromme på den her side. Det her var til de små børn, det her vandland lige der. Her er vandrutsjebanerne. Her er de forskellige vandrutsjebaner, der har været brugt engang. Her er lyskrydsene, der engang har været brugt til, når de måtte rutsje. Her er de andre gamle vandrutsjebaner. Her er de store klortanke til vandrutsjebanerne og vandlandet. Her er baderum til vandlandet. Det er nogle af bruserne. Her er nogle af de andre bruser. Her er 2 gamle håndvaske. Og toiletterne derinde. Det gamle omklædningsrum. Her er endnu et omklædningsrum. Her er et af de gamle toiletter, der er faldet sammen. Her er lige 4 toiletter mere. Helt faldfærdige. Smukt graffiti-malet. Her er et baderum mere med en masse bruser. Her er der en blevet solgt pomfritter engang, for der står nemlig pomfrit på det der lille gule skilt. Det vil jeg vise jer lige om lidt. Her er det lille gule skilt igen, hvor der står pomfrit. Her er flere smadrede toiletter. Her ligger gamle politibånd, så man nok ikke måtte gå her før. Her er noget flot graffiti-maling. Og denne her. Og det her. Her er bare graffiti-malet over alt. Her er en meget hyggelig smiley. Det passer godt til det sted her. Det er vildt ulækkert vandet her. Der ligger plastikposer rundt omkring. For eksempel lige der, den lille gule der. Toiletbrætter. Og en havestol. Her er et ishus mere. Her er isbordet, hvor de solgte is engang. Og der er nok stået en frys derovre bagved, til isene kunne holde sig. Her ligger en masse rør for vandrutsjebaner i vandlandet. Her har engang været en kæmpe
Her har været en moonkartbane mere. Her ligger en knallerthjelm. Her endnu en isbrud. Her er en af de gamle ismaskiner, hvor der er blevet bevaret is i. Og her er skiltet for den anden isfryser. Og her er en gammel colaautomat. Her er cola-mærket på den. Her er en tilgroet bænk. Her er en tilgroet bænk mere. Og endnu flere herover. Her er en gammel jernbane. Herinde kunne man købe herinde kunne man køre radiobiler. Her er det blå tag. Og her er en radiobil længere inde. Den viser jeg lige nu. Her er en radiobil. Det er den sidste, der er tilbage vist. Her har man kunnet cykle i vandcykler. Det var sådan nogle svanebåde. Her er den gamle udgang. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like og subscribe til min YouTube-kanal. Og så ellers ses vi i min næste video. Hej!